Jeg transformer. Nej. Vil du også være mega mandig, så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandighjel.shop. Venner, det bliver tid til mere gemmeleg. Og hvis du har glædet dig til, at vi skal spille mere gemmeleg i Roblox, så giv videoen et kæmpe like, og så kan det være, at vi gemmer os sindssygt godt i den her video. Okay, lad os komme i gang, venner. Så vi skal spille Classic Mode, og som I kan se, så har jeg en masse monies. Og det er fordi i dag, der skal vi have en masse nye forklædninger. Skal vi se, om vi kan nå at åbne en, som vi måske kan bruge på det map, vi bliver valgt til. Vi fik en bread machine til restauranten. Okay, bread machine til restauranten. Den skal vi så ikke spille lige nu. Ved du hvad? Så spil... Jeg stemmer på supermarkedet. Jeg har stemt på supermarkedet. Sådan er det bare. Det har jeg stemt på. Sådan er det bare. Det blev så haunted house. Okay. Nå, jamen hvad skal vi gemme? Den her kniv. Den er da rimelig fed. Hvor kan jeg gemme kniven hen? Lad os prøve at se. Hvad kan vi... Vi kan gemme os... vi kan også være en blodekniv. Nå, det er den samme, eller hvad? Hvor er de andre knive hen? Det er lige nødt til at finde ud af. Jeg ved det ikke. Sådan der. Det ser slet ikke mistænksomt ud. Jeg sidder lidt fast, gør jeg ikke? Så. Kan vi lægge vores kniv ned her? Vil de se kniven her? I don't even know, man. I don't even know. Det er Craig. Jeg kan også være en fælde. Jeg har en ekstra fælde. Prøv at se her. Der er to fælder på det her bord. Sådan, ikke? Der er ingen, der finder os her. Så nu kigger vi sådan her, ikke? De er faktisk i gang med at lede efter os nu. Hey, du har også en bob. Okay, din bob er lidt federe end min bob, vil jeg sige. Hvad sker der, din bob er fed? Det er bare sådan en dronebob. Det er en dronebob, den der. Fandt de nogen der? Nej, de har ikke fundet nogen endnu. De har 160 sekunder til at finde nogen. Jamen, det er fint, du. Det er fint. Jeg finder mig aldrig. Og hvis I gør, så spurter vi derude. Hvad med det der? Okay, hvad med det der prutter? Seriøst? Hvad med det der prutter? Han er kravlet helt derop. Det der er mega godt gemmested. Hvordan kravler man helt derop? Det sker der også, mand. Det sker der også. Okay. Han kommer ind nu. Han løb lige forbi, venner. Okay. Det er i bla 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 bla. Ja, løber lige forbi. Vi er altså nogle stykker herinde. Ja, du har ikke ramt nogen. Ham der, han rører ud. Okay, Peter Kusch har fanget to. Han har fanget to indtil videre. Så jeg har en god. Okay, Princess, er du lige en skraldespand, der bevæger dig der? Eller en skraldeposer, der bevæger dig der? Jeg var da også fløjt. Nu har jeg også fløjtet. Prinsesse Raymond. Skynder sig hen. Okay. Han fik i bla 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 bla. Nej. I bla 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 slog forkert. Så vi har... Der er stadig to tilbage, der leder. Jeg bevæger mig lige her. Jeg vil også hoppe. Sådan, nu gør vi det, ikke? Sunhouse. Kommer Sunhouse ind? Sunhouse kommer ikke ind. Okay. Så bevæger jeg bare lige. Vi har 55 sekunder tilbage. Jeg skal også fløjte. Hvor er Peter henne? Og Peter er derovre. Okay. De er faktisk to, så der retter rundt. Og de er begge to derovre. Jeg tror, den ene er AFK måske. Altså, I skal ikke lukke en herover. I skal ikke lukke ham herover. Jeg er jo i gang med at bevæge mig. Okay, jeg bevæger mig herinde. Kan jeg ikke komme? Jo, jeg kan godt komme igennem. Sådan der. Sådan der dog. Og I gemmer jer. I render rundt udenfor, I to der. Skal I da bare have lov til? 7 sekunder, du. 7 sekunder. Så bevæger jeg mig alt det, jeg kan. Ja. MVP! Alien Gaming, vi lægger ud med at blive MVP, venner. Hvor er det sindssygt. MVP Alien Gaming. Yeah. Det betyder, at jeg lige skal have mig en ny en her. Det betyder det. Lad os prøve at se. Vi har nu en candlestick til Haunted House. Men den har vi lige spillet, så lad os lige stå åbne en mere. Vi kan være heldige at få noget til en bane, vi skal spille. En lille bil til Sweet Home. Nice. Men da, vi åbner lige en mere. Det må være militærbasen Searchlight. Okay, vi skal lige have en mere. En mere, venner. Måske to mere. Måske.
Åh, pumpkin til restauranten. Vi åbner en sidste. En sidste, venner. Vi skal lige have en sidste, ikke? Lad os prøve at se. Så har vi altså fået et cross til Haunted House. Okay. Infection mode skal vi ikke have. Det er totalt svært. Jeg kunne godt gå hen og blive seeker den her gang. Det kunne jeg altså godt. Ja, det blev jeg så. Det skal lige passe, at vi skal spille Street, så, ikke? Ah, pyha. Okay. Jeg kunne godt... Jeg er ikke så god til den der. Jeg stemmer på den. Jeg er ikke så god til den. Jeg stemmer på den. Okay, nu skal vi altså holde øje her, ikke? Vi har tre stole. Og vi har tre ævler her. To tallerkener der. To kopper. Juletræet. Ja, der er nogle gaver og sådan, ikke? Det er også... Der er ikke noget på de der sådan, reoler her. Den der, der er en kaktus og noget andet. Herude... Ja, vi skal virkelig lære at huske ting. En stol, ikke nogen bord, et køleskab. Hvad med herude? En badeand, en rulle toiletpapir. Ja, hvad med herude? En plante, en til tøj, to stole, en kop og en kande. Hvad med herinde? Okay. Snemanden kan jeg ikke huske, men den kan sagtens have været der, selvom jeg ikke kan huske den. Lad os prøve at se, er der en stol for meget? Nej, er der en kop for meget? Oh, tallerken der! Jeg nåede ikke. Og jeg er en snemand forresten, fordi det, sådan noget ser jeg bare. Den har der ikke stået der altid. Sådan. Væk med den. Har den altid været der, den der? Vi fandt den. Okay, så vi har fundet to indtil videre. Ja. Lad os prøve at gå herud engang, for der nåede vi også at kigge lidt, ikke? En badehand. Skraldespanden, har den altid været der? Og der er den altid været der. Okay. Sådan, det er bare, hvad med herude? Skal vi lige prøve at kigge en gang? Den der har ikke altid været der. Sådan. Så nu har vi også fanget tre, og hundehuset har heller ikke været der, vel? Nå, den har den. Nå. Hvad med herover? Lad os se. Nu bliver det svært. De er to tilbage, ikke? Lad os prøve at gå ind i stuen. Var der noget, der hoppede der? Jeg synes, der var noget, der hoppede. Det var det måske ikke. I don't even know, man. Herinde har jeg ikke rigtig holdt øje, så jeg ved ikke rigtig, hvad der skal være her. Men vi kunne godt gå ind i stuen en gang og kigge. Der er nogle sko, der er et ævle, der er et krus. Den må jeg nok hellere lade være, fordi vi har ikke mistet så meget liv. Okay, der er kun én tilbage. Der er kun én tilbage lige nu. Vi bliver ikke MVP her, det er helt 100. Det gør vi altså ikke. Den der måske? Nope. Nå. Er noget under bil? Nej. Frej blev fundet. Okay. Så ham der, han er total MVP, ham der. Damn. Vi finder bare det hele. Og lad os fejre, at vi vandt. Med at åbne et par stykker af dem her i hvert fald. En ræv. Er der ræv inde i zoo? Det kan jeg da seriøst ikke huske. Og nu har vi også fået en madkurv til campground-banen. Hvad med den der streetbane? Den synes jeg virker så spændende. Jeg har kun fået lov til at være der én gang. Til restauranten, Blender. Vi åbner lige en sidste, og så stemmer vi, og så går vi i gang. Whiskas! Det er til supermarkedet. Ej, hvor nice. Hvem skal finde os den her gang? Pizzadreng var en af dem. Ja. Street! Yes! Jeg får endelig lov til at gemme mig på streetmappet. Yes! Sådan! Det er også kun taget, jeg ved ikke, hvor mange forsøg. Okay. En bil skal ikke være... Skal være noget småt. Jeg har ikke noget småt. En lygtepæl måske. Det giver ikke så meget mening, at det står her. Men her kunne den da godt stå. Lad os prøve at se. Kan vi lige stille den noget pænt? Sådan, så skal den ud over... Ja. Sådan. Det er da ikke, det er svært at sætte den sådan helt pænt, den her. Okay, jeg prøver her, ikke? Det giver ikke så meget mening, at den lyser den vej. Men hvorfor ikke? Vi må bevæge os, hvis de finder os for hurtigt. Lad os prøve at se. Så er vi bare en lygtepæl, der bevæger os helt vildt hurtigt. Okay, bænken der midt ud på vejen. Altså, hvis de kigger, hvor den her lyser hen, så er det heller ikke, fordi mit gemmested er så meget bedre end det derude. Hvis man kigger sådan, så kan man godt se, at det giver ikke mening, at den lyser den vej. Men jeg har problemer med det i hvert fald. Ja. Okay, du skal ikke komme herover. Du skal ikke herover. Vent, du skal... Okay, han lægger lidt. Står han på den der?
Så længe du ikke slår på mig, så er jeg bare mega glad. Mega glad. Frej, Frej, Frej. Nu stopper du. Nu stopper du, Frej. Du er for tæt på. Du er for tæt på, Frej. Okay. De har fundet en indtil videre. Det er turgiraffen. Turgiraffen er fundet. Okay, fair nok. Flyver du lige nu? Hvor ser jeg, der han hopper? Det ser dejligt ud. Det vil jeg også gøre senere. Det vil jeg også gøre senere. Ikke mig. Ikke mig. Ikke slå mig. Ikke slå mig. Sådan. Skal vi transforme til noget? Jeg transformer. Det var dumt det her. Okay. Ikke fange. Så er jeg så fast. Jeg er så fast. Hvad sker der, mand? Jeg sad jo fast. Så åbner der bare den her. Åbner bare den her. Får jeg 500? Får jeg 500? Fik 200. Det er faktisk meget godt, ved du hvad? Så kører vi lidt nogle flere udklædninger, ikke? Sådan her. Nu gør vi det. En vase til julebanen. Vi åbner lige en mere, fordi det skal vi, venner. Det skal vi. En indkøbsvogn til Street. Hvorfor havde jeg ikke den der? Det skulle jeg da have haft, mand. Det skulle jeg da have haft. Nu åbner jeg ondt lyn med en mere. Okay. En potion til skolen. Vi skal så meget spille skolen, venner. Den er også til Street. Det er typisk. Jeg har kun fået lov at spille Street 2 gange. Og nu får jeg bare masser af ting til den. En stol. Er det til... Også til Street. Nu stopper det. Okay. Der var endnu en til Street. Så tager jeg en mere. Den har jeg. Den skal ikke være til Street. Ej, stopper det. Hvor er det bare nederen. Jeg ved ikke, hvor mange til Street nu. Og det er, fordi jeg klarer mig så dårligt, så de bare beslutter sig for, at jeg skal have noget hjælp om det. Okay, museet. Jeg vil godt tænke mig at blive bedre til museet. Det virker som om, folk gerne vil spille vandparken. Kan vi også godt. Så det, jeg gør, det er, jeg tager den her. Gemmer mig herover. Gemmer mig herop, tror jeg. Sådan. Sætter mig her. Det har jeg gjort før, og det viser mig en god idé. Du skal med, mand. Sådan, nu er vi to. Vi er to kokosnøddrikke heroppe. Det har vi gjort før, men for at det ikke skal være præcis sammen. Ved du, det er fint nok. De ser altså ikke heroppe. Gør det ikke. Så er vi altså i gang her. Vi er kokosnøddrikkebanden heroppe med to gange bob. Kokosnøddbanden med to gange bob. Ved du hvad, det er simpelthen så smukt, som det kan blive. Og vi har en herovre. Han bevæger sig slet ikke. Eller hans ben bevæger sig slet ikke. Han er en robot simpelthen. Cloudy der nu. Du skal ikke herop, Cloudy. Det var bare lige låst. Du skal ikke herop. Hey, pas lige på. Nej, han kan ikke se din bob. Råb på. Han kan ikke se din bob. Han kan heller ikke se min bob. Det er jeg har fået lovning på det, jeg derude, at folk ikke kan se vores bob. Og når de ikke kan se vores bob, så er alting rigtig godt. Rigtig godt. Så vi har været to, der står AFK dernede. Wow. Vi har en, der er helt derop. Jeg kan ikke lige se, hvem det er, men vi har en, der er helt derop. Det er da rimelig cool. De finder ham der aldrig derop. Det er lidt ligesom, hvis man formoder at komme op på den der. ja. Det ser ud, som om de har givet lidt op en gang. Ham der, han løber bare rundt, og ham derovre. Okay, der er en båd, der bevæger sig nu. Elias, det var altså nice lavet. Så det er den eneste, de har fundet indtil videre. Nu bevæger jeg mig lidt her. Fordi det ser ud som om, de ikke har tænkt os at fange os. Så vi skal være MVP's her. Vi er kokosdrinkbanden heroppe med to gange bobber. To gange bobberbanden herovre. Hvad er det at se? Jeg skal også heroppe, mand. Sådan. De ser os ikke. Det kan godt være, at han rent faktisk har fået øje på os nu. Han sætter lidt kursen herovre, jeg vil sige. Okay, han er opgivet. Han kan slet ikke se os. Prøv at se den der. Den er fræk. Okay, det var... Whoopa! Whoopa! Okay, han fik en båd mere. Nå, det er Elias, der har fundet en båd der. Okay. Han skulle til at gå op. Skulle han ikke? Elias skulle til at gå op. Men han har ikke fanget os endnu. Prøv lige at se os. 23 sekunder, så bliver vi to bare delt MVP's.
Men jeg skal også lige. Sådan. Nu er jeg ligeglad. Er det et drageæg, det der? To gange drageæg heroppe. Sådan. Lige om lidt, så tager jeg en rutsjebanetur. Kommer han op her? Han prøver at tage... Okay. Han fik os ikke. Og han blev MVP. Sådan. Godt lavet, ven. Du er medlem af Bob-banden. Sindssygt. Mens vi lige venter på at komme ind i en ny map, så lad os lige åbne en mere. Er det til Christmas House? Det er til Christmas House, det der. Men jeg har på fornemmelsen, at folk stemmer mindre på Christmas House, fordi julen nu er overstået. Den er valgt til campground. Okay. Åbner lige en mere. Jeg kan se, at jeg ikke er blevet finder. Eller seeker hedder det. Street. En masse street. Nu stopper det. Jeg skal altså spille street, fordi... jeg har så mange ting til street, venner. Jeg har så mange ting til street. Oh. Ser den her kampvogn ikke mærkelig ud? I don't know. Okay, så vi skal jo udfordres. Så lad os prøve den her. Jeg tror, det er den her, jeg skal gemme mig som. Og jeg skal finde ud af, hvor hører de til, de her? Lige her. Sådan. Det ser godt ud. Fuldstændig synkron, det der. Okay, så du her har en håndgranat. Har jeg også en håndgranat? Fordi så vil jeg også have en håndgranat. Jeg har ikke en håndgranat. Okay. Hvorfor? Jeg skal da også have en håndgranat. Men jeg kan lige nå at få en håndgranat. Kan vi nå at få en håndgranat? Der fik vi et glas til supermarkedet. Ja. Hvad kan vi mere få? Det er til Haunted House. Den har jeg set før. Vi åbner lige en mere. Lad os prøve at se. En kaffekop til... mere til street. Det er typisk. Nu har vi fået en lille bitte en til street. Ja, ja. Men altså, du kan jo ikke se mig. Yes. Han så mig ikke. Okay. Så håndgranaten er altså rimelig based. Hvor er det nice, den bare står og hopper derovre. Ja. Nu står han der. Han går lige udenom mig. Får han ham? Nej, han får ham ikke. Sådan! Det er Philip Mosegaard og... Hvad er det? Bananmanden ham derovre? Jeg ved ikke lige, hvad han er. Okay, han fik ham. Så... transform. Sådan. Skal vi bare lige gemme os for ham? Sådan her, så skal vi bare lige ind under en bil. Vi skal lige under en bil her, ikke? Sådan, ikke? Ja, det er en tank, den her. Han løb lige forbi os! Sådan, vi stikker af. Vi er et gevær. Så meget et gevær. Jeg stikker af. Skal ikke fange mig. Så har han ind under bilen, ikke? Kom så. Lynhurtigt. Sådan, ikke? Så har vi stukket af, ikke? Yes. Hænder. Sådan. Er vi væk? Har vi stukket af? Har vi gemt os for dem? Hvor er det sindssygt spillet, det der Alien Gaming, mand. Hvor er det sindssygt spillet. Sådan. Finder os alt. Jo, jeg kan godt være, at den overfinder os, men så bruger vi en mønt. Kom lige over. I 42 sekunder, mand. Den skal vi nok få, den her. Den får vi, venner. Det får vi, den her. Det er sindssygt. Han hopper rundt derovre. 30 sekunder. Kan jeg nappe min 30 sekunder? Det kan godt være, vi kan det. Vi har trods alt en mere, der er i live også. Ved ikke lige, hvor vedkommende. Nu er vi den sidste i live. Så hvis vi bare overlever den her, så får vi altså MVP-titlen. Ja, 15 sekunder. Skal ikke herind. Hvis han kommer herind, så stikker jeg af. Jeg løber alt, hvad jeg overhovedet kan. Fuldstændig ligeglad. Ja, vi bliver MVP. MVP! Venner, vi vinder den her. Prøv lige at se os. Venner, vi starter et game med at blive MVP, og vi slutter et game med at blive MVP. Tak fordi I så med, venner. Hvis I kunne lide videoen, giv det kæmpe MVP-like, og så ses vi. Hey.